Goddag og velkommen. Vi har i dag besøg af to politikere, Susse Storm og Niller Blæst, som i dag vil debattere problematikken omkring udligning. Og Susse, hvad mener du, der kan gøres for Ærø Kommune? Ja, rigere kommuner skal sende denne slags fattige kommune penge, så der ikke er så stor forskel på deres økonomi. Altså, der skal ske en udligning. Det er kun retfærdigt, at der alle skal være lige, og alle har ret til god service. Det er altså noget, vi kalder for refusion, og det er en del af de ting, der kendetegner det danske samfund. Og Niller, hvad synes du om det? Jo, det er jo selvfølgelig en mulighed, men det, der i virkeligheden vil gavne kommunen, det vil være flere unge i arbejde. Så de kan tjene lidt håndører til sig selv, men det vil give kommunen en fast indtægt, som det vil gavne kommunen bedre. Men da de unge jo flytter fra Ærø, er der derfor ikke mulighed for, at kommunen kan klare sig selv? Jo, derfor skal vi også gøre det mere attraktivt for de unge at bo i Ærø Kommune. Og hvordan kan man gøre det mere attraktivt? Jo, flere arbejdsmuligheder, siger der. Muligheder for uddannelse, etc. Det vil være en god investering. Men hvor skal pengene komme fra? Det her, jeg foreslår en udligning mellem en fattig og en rig kommune. Så kan kommunen investere i arbejdsmuligheder og uddannelse. Men staten skal også kunne betale penge tilbage til kommunen. Når refusionerne er betalt tilbage til Ærø, så kan de bruge flere arbejdsmuligheder og uddannelsesmuligheder og så videre. Eller også kan kommunen benytte sig af noget af det bloktilskud, vi får fra staten til investering af selvsagte arbejdsmuligheder. Så når bloktilskud behandles, må vi tilføje, at kommunen ikke selv har råd til at investere i denne service. Så vil det jo forhåbentlig være til vores fordel. Ja, det kunne være en idé. Men man kunne også hæve kommunalskatten. På den måde, så ville det gå flere penge til kommunen, og så kunne de selv sørge for bedre service. Men der er jo også mangel på arbejdskraft i kommunen, så det er der ikke mange, der kan betale af i skat. Ja, det er jo også en af de ting, vi skal have ordnet. Ja. I skal begge have tusind tak, fordi I gad. Jo, tak. Jamen selv tak. Ja.